Hej med jer. Jeg har, siden jeg læste min første graphic novel for voksen, og som voksen i foråret 21, læst 19 graphic novels. De fleste af dem læste jeg sidste år, men jeg har faktisk også læst nogle stykker her i starten af i år. Og fordi 19 er ret mange, så vil jeg prøve noget nyt, som jeg ser nogle af de andre kanaler gøre. Jeg vil nemlig prøve at tierranke de 19 graphic novels, jeg har læst indtil nu. For at gøre det, vil jeg prøve at... jeg sidder med min computer her, og jeg vil derfor prøve at optage min skærm. Så optager jeg min skærm. Jeg skulle lige finde ud af, hvordan jeg gjorde. Det er ikke noget, jeg gør mest. Jeg har forestillet mig, at hvis de her graphic novels, jeg har læst, var mine folk, var mennesker, hvor godt ville jeg så kunne lide dem, hvor vil jeg have dem i min vennekreds. Og jeg har lavet nogle emojis for at repræsentere de forskellige tiers. Den øverste emoji her, det er selvfølgelig min allerkæreste familie og allerkæreste venner. Rigtig gode venner. De mennesker, som er fede at hænge ud med, men de er måske ikke sådan helt tæt på. Dem, som, ja, de må det gerne være der, men jeg er lidt ligeglad. Og dem, som bare er helt ude i kulden. Jeg vil faktisk helst undgå de her mennesker, hvis jeg kan komme til det. Det er mine tiers. Og skal vi ikke bare komme i gang, fordi der er som sagt 19 romaner. Nej, graphic novels at komme igennem. Og vi kan starte med den første, jeg købte selv, og det er From Hell her af, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, Michael Moore, tror jeg han hedder. Jeg kommer ikke til at sige forfattere på det her, fordi der er tit både forfattere og tegnere, og det bliver noget rod. Så jeg nøjes med titler. From Hell, som handler om hvor han har forestillet sig, hvordan det kunne have været med Jack the Ripper. Det er en mobbedreng af en bog, og jeg synes, den var lidt for, der var lidt for meget konspirationsteori og gag af det, du ved. Se, de her 3 punkter, det danner en trekant. Jamen, vi gør alle 3 punkter. Så selvom jeg synes, den var fedt skrevet, og der var ting, jeg rigtig godt kunne lide ved den, eller fedt tegnet, der var ting, jeg rigtig godt kunne lide ved den, så så var der også ting, jeg ikke kunne lide. Så den ender sådan en god middelstilling her midt i. Den ved siden af her kan vi tage, den er faktisk den er faktisk på siden her, fordi det er et liggende format. Det er en, der hedder Love in Vain, og som er en biografisk graphic novel om, også i sort-hvid, om Robert Johnson, som var sådan en, han var vist nok det første medlem af den der klub 23, 26, jeg kan ikke huske det, men han er en af de her, som man sagde, solgte sin sjæl til djævlen for at lære at spille. Den havde nogle fantastiske tegninger i, og den havde en spændende historie. Jeg synes, den var rigtig godt fortalt, og jeg kunne virkelig, virkelig godt lide den. Den kommer helt op. Den kan jeg virkelig anbefale, hvis man vil prøve at læse en grafisk biografi, så kan jeg virkelig godt anbefale den. Der var virkelig nogle gode ting i den. En, der er meget populær, er Heartstopper. Heartstopper, det er etteren, jeg har læst. Det er sådan en serie om 2 drenge, hvordan de bliver kærester, og hvordan de takler hele det her. De er vel i sådan store high school drenge. Og hvordan de takler det. Det er et offshoot fra nogle romaner, tror jeg, hvor at den ene af dem er hovedpersonens bror. Og så fordi at både hun og fans også så godt kunne lide de her karakterer, så har de altså fået den her graphic novel serie, som folk er meget begejstrede for. Den var meget sød, og jeg kunne godt lide noget af tegnestilen. Jeg kunne især godt lide, når der sådan ligesom var baggrund på, altså som passede til faldende blade eller et eller andet sådan mellem selve tegningerne.
Det kunne jeg rigtig godt lide. Men jeg synes, det gik virkelig langsomt. Og jeg synes, den var lidt bare en helt almindelig. Altså, den havde alle tropesne, og jeg vil ikke ligefrem sige, at den var klichéfyldt, men jeg synes faktisk ikke rigtigt, den bragte noget nyt til bordet andet, end at det var 2 drenge. Og så revolutionerende synes jeg så måske ikke, det er i sig selv. Men altså, den var fin nok, den var sød, og hvis man er til romance og sådan noget, så synes jeg helt klart, man skulle give it a try, fordi at det var en sød fortælling. Så der er Aske, den havde jeg meget store forventninger til. Den er tegnet i en rød streg for det første, og det synes jeg var lidt interessant. Og så handler den om altså det er en historisk graphic novel, kan man sige, som handler om et slaveoprør, der var på Hispaniola, som i dag er delt i 2, og der er Haiti og den Dominikanske Republik. Men dengang var det altså en ø under det spanske overherredømme. Og der var sukkerplantager, som der jo er sådan nogle steder, og slaver. Og det handler så om de her slaver. Og jeg havde meget store forventninger, men altså menneskene i den var så grimme. Der er verdens grimmeste baby er i den her bog. Og den er ligesom fortalt i 5 små historier, som alle sammen handler om den dreng, der bliver født i den første historie, og som er verdens grimmeste baby. Og den første historie kunne jeg faktisk godt lide, men alle de andre historier forstod jeg faktisk ikke rigtigt. Det var kun fordi, det havde stået bagpå, at der var et slaveoprør, og det var det, den handlede om, at jeg overhovedet forstod, at det var det, der skete. Så den gik simpelthen hen over hovedet på mig. Den formåede ikke med sin... Det er jo en silent novel, så det vil sige, at der er ikke noget tekst. Og den formåede simpelthen ikke med sine billeder at fortælle mig, hvad den handlede om. Så jeg vil ikke sige, at jeg hadede den, men den var også ret ligegyldig. Så. Hvis vi skal tage lidt fra øverste række her, så kunne vi tage Snowpiercer. Jeg tænker, at de fleste kender Snowpiercer-historien, fordi den blev filmatiseret på et tidspunkt. Filmen er jo meget anderledes, selvom at jeg faktisk ikke kunne lide bogen, så prøvede jeg at se filmen, fordi jeg vidste også, at filmen var lidt anderledes. Den handler om et meget, meget, meget langt tog, 1001 vogn, tror jeg det er, der kører rundt på en planet, der er blevet fuldstændig undernedkølet, så der var istid over det hele. Og det her tog kører så rundt gennem sneen og isen, rundt om hele jorden. Lige hvordan det skal man ikke tænke så meget på. Og det der er ved det er, at jo højere oppe mod lokomotivet du er, jo højere status har du, og helt nede bagi er der nogle vogne, der sådan blev sat på til sidst, og hvor der er nogle fattige mennesker, som har det forfærdeligt. Det der også er i den her, er udover en kvinde, som følger det skulle jeg måske lige fortælle, der er så en, der slipper, der er nemlig hermetisk lukket mellem de her frosset i bagerst i eller toget, og så de lidt mere upper class mennesker. Og der er så en, der slipper ud. Han slipper simpelthen ind på upper class fra bagenden. Og han bliver så taget til fange og skal helt op foran for at stand trial. Han skal op og møde dem, der virkelig bestemmer noget, så derfor kommer man igennem på den måde hele toget her. Jeg kunne faktisk godt lide, selvom det overhovedet ikke giver mening, at man har sådan et tog, der bevæger sig rundt, når der er istid, kunne jeg faktisk egentlig godt lide historien. Eller jeg kunne godt lide ideen om det her tog, og de forskellige sektioner, der var, og nogle af de løsninger, de har fundet på, at få ting at spise og sådan noget. Men jeg havde lidt svært ved at se, om der faktisk var nogle mennesker af andre racer. Jeg vil påstå, at der kun var en sort fyr. Der kunne godt have været nogle sådan mellemøstlige folk. Det er svært at sige, fordi det er jo ikke i farver som sådan. Men altså, der var virkelig dårlig repræsentation i den her bog. Og alle kvinder på nær en bliver simpelthen præsenteret som luder.
Altså, de er der for sex. På en eller anden måde. Enten er de nogens elskerinde, eller også er de deciderede ludere. Og det havde jeg da altså meget svært med. Jeg synes, det var så forfærdeligt datet. Den er fra 80'erne, og selv i 80'erne ville jeg synes, det virkede som et ret gammeldags syn på, altså, at der var ingen ligestilling. Og det giver meget bedre mening at have en masse kvinder, og ikke særlig mange mænd. Nå, det er en af de ting, der er lavet om på i filmen, men filmen var heller ikke god, for at være helt ærlig. Og Snowpiercer vil jeg derfor, altså, den bliver frosset ude. Det passer også meget godt en bog om en frossen planet. Den kommer helt ned. Den vil jeg anbefale, at man ikke læser. Den fortjener simpelthen ingen opmærksomhed overhovedet med det syn på mennesker, som der er i den. En anden dystopisk bog, det er A. Det er endnu en silent novel, altså endnu en novel, hvor at der ikke er noget tekst. Den handler om et anden form for dystopisk samfund. Den handler om et overvågningssamfund. Den handler om en form for diktatur, hvor at folk, alle bogstaver er forbudt, undtagen A. Og folk har derfor numre, og arbejder i det her meget over. Der er videoovervågning inde i husene, der er videoovervågning på arbejdspladsen, og vi følger så en fyr, som arbejder på ved et samlebånd simpelthen, og lever sit liv, lidt sølle liv i den her verden. Og det der så sker, det er, at en dag under sin frokostpause finder han et B, og det er jo altså revolutionærerne i den verden. Forfatteren kommer fra Tjekkiet, eller var det Ungarn? Det kan jeg faktisk ikke huske, det skriver jeg lige et sted. Og det er altså sådan løst baseret, det samfund, som ham her manden er i, er altså lidt baseret på det sovjetisk styrede Tjekkoslovakiet, tror jeg det var, han kom fra. Så på den gav et rigtig interessant billede af sådan et overvågningssamfund, og det synes jeg, den klarede virkelig, virkelig godt. Mit problem var, at den var lidt slutningen, den var ikke lige for mig, men jeg synes, det var en rigtig god bog, og jeg kan sagtens anbefale den. Som sagt, det er en silent novel. Der er masser at kigge på mange af billederne, så på den måde tager det lidt tid, men den er ikke så svær at komme igennem. En anden silent novel, vi kan lige så godt tage den med det samme, det er Ankomsten. Den er rigtig, rigtig fin. Den er faktisk også oversat til dansk. Det er også let, for det er kun forsiden, man skal oversætte, fordi den jo er en silent novel. Den handler om en mand, der emigrerer til et andet land, og så oplever man ligesom sammen med ham, hvordan alting er nyt og mærkeligt. Det er sådan næsten fotorealistisk grafik, når han er i sit gamle land, og mennesker og sådan noget. Men så bliver det sådan ret lidt surrealistisk, de ting han så oplever. Maden, dyrene, den måde, alfabetet er et opfundet alfabet og sådan noget. Så på den måde så bliver det også, så får vi også den der fornemmelse af, at tingene er nye. Han møder så en masse andre immigranter, som fortæller deres historie også. Så man får sådan en masse immigranthistorier. Det er en virkelig, virkelig fin bog, og den forstår virkelig at give den der følelse om, hvor mærkelige tingene er, når du kommer til et land, og du kender ikke de grøntsager og frugter og sådan noget, der er. Og du kender ikke sproget, og du kender ikke noget som helst. Det er en virkelig, virkelig fin bog. Den var jeg meget, meget glad for. Den kommer derop, helt op i I love it. Folk, jeg elsker, der kommer den helt klart op. Jamen, hvorfor ikke tage den sidste graphic novel, der er på vores liste? Det er The Park Bench. Det er en, jeg har købt også, og som handler om en parkbænk, der står i en park selvfølgelig. Og så kommer der alle mulige mennesker forbi, og nogen kommer forbi mange gange, og på den måde, så kan man sådan over et antal år følge de her menneskers historie gennem hvad de oplever ved parkbænken. Der er en del af tingene, der er relativt forudsigelige, men der er også en lille smule humor i den, og jeg synes, det var en ret fin historie. Så jeg vil lægge den her. Den var jeg glad for.
og den kan godt blive en del af min vennegruppe. Det kan til gengæld, der findes ikke monstre ikke. Den er ekstremt kort. Den handler, og den er dansk i øvrigt, handler om en pige, der er ved at skrive sit speciale, tror jeg, og som så en dag finder sådan et eller andet 8-benet, lidt blæksprutagtigt monster under sin søns seng, som hun så får en affære med, eller noget i den stil. Det var lidt mærkeligt, og det var bestemt ikke mig, og jeg forstod ikke, hvad pointen var, for at være helt ærlig. Og den behøver jeg ikke snakke mere om. Den bliver frosset ud. Bagdads løver er endnu en fortælling, der er baseret på en ægte historie. Den handler om 4 løver, 2 hunner, en han og en unge, som under et bombardement i Bagdad slap løs og roamede i Bagdads gader. Jeg vil ikke fortælle, hvad den slutter med, og hvordan de holder op med det. Men der var ting, jeg godt kunne lide ved den. Jeg kunne godt lide tegnestilen. Jeg kunne godt lide nogle af historierne. Desværre var løverne ret disneyficeret. De havde virkelig fået mange sådan menneskelige karaktertræk, og det ville jeg ønske, man ikke havde gjort. Blandt andet så på et tidspunkt, så skal 2 af de her løver ligesom dyrke sex, og så går de afsides. Løver er ligeglade, altså de kan altså godt gøre det foran unge og svigerinde der. Og sådan var der nogle ting, som jeg synes var sådan, det var lidt for disneyficeret. Men det var en meget fin fortælling, og man får at vide til sidst, hvad den rigtige historie bag det er, for det er baseret på en ægte historie. Og derfor så kan den altså godt være en del af mine venner, selvom jeg synes, den nogle steder blev sådan lidt poppet, ikke? Men skal vi ikke tage Lov Olympus? Det er nemlig 4 bind af Lov Olympus. Jeg har læst meget mere end det. Faktisk er det kun de 2 første, jeg læste fysisk. Resten har jeg læst inde på Webtoons. Og det er sådan en tegneserieplatform, hvor man kan gå ind gratis og læse blandt andet Lov Olympus. Lov Olympus fortæller en kærlighedsversion af Persephone og Hades-myten. Jeg vil linke nede i beskrivelsen til en rigtig god video om Hades og Persephone, som der er en anden booktuber, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder, har lavet, og hun er nemlig et eller andet master of et eller andet inden for Ancient Greek, så hun kender kildematerialet og sådan noget. Og i virkeligheden, altså i mytologien, der var Persephone og Hades bestemt ikke en kærlighedshistorie. Det er den her, og det er en rigtig fin kærlighedshistorie, men den formår også at tage en masse relevante ting op. Seksuelle overgreb, mor-datter-forhold, i det her forhold mellem søskende, og mellem kone og mand, alle mulige sådan interpersonelle forhold. Der er ting om gay lesbian. Den har en trope, som jeg virkelig var ked af, og som generede mig lidt, og det er, at alle mændene er virkelig, virkelig høje, og med virkelig, virkelig brede skuldre, og alle kvinderne er sådan nogle små nogen. De er ikke alle sammen super tynde, men de fleste af dem er, ikke? Selvom dem, der er lidt buttede, er faktisk ikke super buttede. Men høje, store mænd, små kvinder, og altså som en, der er 1,80, så er det ikke sådan en trope, jeg synes er vildt fantastisk. Og jeg synes også, den er lidt gammel. Den kunne jeg godt have været uden, men helt generelt, så blev jeg meget, meget begejstret og meget, meget optaget af Lov Olympus universet. Det er lavet som på jorden, er det gamle Grækenland, men op på Olympen og nede i underverdenen og sådan noget, der er det sådan moderne byer, og det synes jeg er helt vildt fedt. De kommer alle sammen herind. Ja, den første synes jeg faktisk var lidt dårligere end de andre, men de kommer alle sammen ind her, og jeg vil sige, at måske burde jeg sætte dem højere op. Jeg vil egentlig helst have dem sådan i midten her, men ja,
Det kommer de ikke, de får lov at blive der. Fordi at der var også nogle fejl ved dem. Og især efter jeg så denne her med Hades og Persephone, myten, den video om det, der det trækker altså lidt ned, at jeg fik den sådan rigtige historie. Så, hvad mangler vi? Vi mangler blandt andet Daytripper, skrevet af brasilianske tvillinger. Den handler om en, der hedder Brás, og så et eller andet helt vildt langt. Han er forfatter, han får ikke rigtig skrevet noget, eller gør han? Den er lidt svær at forklare, fordi han dør på forskellige tidspunkter. Så alle kapitlerne, der er et eller andet antal kapitler, alle kapitlerne handler om et vigtigt tidspunkt i hans liv, og så dør han til sidst. Så alle kapitlerne slutter ligesom med hans epilog, eller hans, sådan et udsnit af hans... Han vil egentlig gerne være forfatter, men han er så endt med, hans far er en meget kendt forfatter, og han vil også gerne selv være forfatter, men han får ikke rigtig skrevet på sin bog der, og han er endt med at skrive nekrologer over folk. Så alle kapitlerne ender ligesom med en lille nekrolog fra hans side. Jeg synes, det var ret fedt. Den var ikke perfekt på nogen måde, men jeg synes, det var helt vildt fedt. Jeg sætter dem jo alle sammen der hos den der glade smiley. Der er virkelig et overtal af gode venner blandt de her graphic novels. Det kan vi jo tydeligt se. Hvis vi går videre til endnu en historisk ting, den var også ikke rigtig historisk, selvom meget af det foregår i, jeg tror 70'ernes, jeg har glemt, hvad Brasiliens hovedstad hedder, så lidt historisk var den måske, men den her, den er meget mere historisk, det er 300, det er nok også en fortælling, som rigtig mange kender fra den film, den har inspireret, og det er jo faktisk ret flot, at graphic novels kan inspirere film overhovedet. Og den her har altså også inspireret en film, som så også er lavet sådan, så man kan se, at den er inspireret af graphic novels. Af en graphic novel. Den fortæller historien om, hvordan 300 spartanere, under deres konge, som jeg ikke kan huske, hvad hedder, kongen der, han gør persernes konge, eller hvor meget det nu er, sur. Det er lidt længe siden, jeg har læst denne her. Og derfor så vil de så invadere, og så holder de her 300 spartanere så et bjergpas, i et eller andet stykke tid. Det er lidt overdrevet, fordi der er faktisk også andre med end de her 300. De her 300 er bare kernestyrken. Der er altså andre, også fra andre bystater end Sparta. Så det er lidt overdrevet. Men man kommer altså lidt ind på i denne her, at der også er nogen fra de andre bystater. Xerxes hedder ham, kongen, persernes konge der. Totalt fed. Jeg kunne rigtig godt lide tegnestilen. Jeg synes, det var en rigtig interessant historie, men så heller ikke mere. Den kan sagtens komme med til både det ene og det andet, men det bliver ikke en af mine rigtig gode venner. Og så mangler vi kun 3. De 2 seneste, de her 2 hernede, Ivalu og Zenobia, dem vil jeg snakke om sammen, både fordi de minder meget om hinanden, og fordi de er tegnet og skrevet af de samme mennesker. Ivalu handler om en grønlandsk pige. Hun vågner op en dag, hun bor sammen med sin far og sin storesøster i Grønland, og hun vågner op en dag, og så er storesøsteren, hun hedder selv Pipaluk, og storesøsteren hedder Ivalu, og hun vågner op, og Ivalu er væk. Og faren siger bare, det er der ikke noget at gøre. Hun kommer nok tilbage, eller et eller andet i den stil. Og så tager hun ligesom ud og leder efter Ivalu. Der sker lidt mere end det, men hun så, i bund og grund tager hun ud og leder efter Ivalu, og mens hun leder efter hende ude i fjellene, så tænker hun tilbage på den måde, de har haft sammen og har interageret. Jeg kan lige sige, at det er altså ikke alt sammen, alt hvad de har oplevet, der er lige sjovt. Det er ikke en feel good, men jeg synes, den var virkelig, virkelig fin.
Og den joiner mine gode venner heroppe i den glade smiley. Og det samme gør Zenobia. Zenobia er en, har i øvrigt fået en pris, Zenobia. Zenobia er en fortælling om en syrisk flygtningepige, der sidder i en af de her meget overfyldte flygtningebåde, som kæntrer, og hun falder i vandet, og mens hun ligger her i vandet, så tænker hun igen tilbage på, så er der sådan nogle tilbageblik til hendes liv sammen med sine forældre, og hvordan hun endte med at være ombord på den her flygtningebåd. Meget, meget fin, og begge to har meget lidt tekst, men formår virkelig at fortælle meget med en meget enkel tegnestil og meget, meget lidt tekst. Altså, der er virkelig impact i det, der så til gengæld er. Det samme er der i Maus, og hvis man følger med her på kanalen, så er man ikke i tvivl om, hvor Maus ender. Maus er den eneste graphic novel, der har vundet Pulitzerprisen, og er den graphic novel, som jeg læste først, og som gjorde, at jeg lavede det her, jeg skal læse 13 graphic novels, eller 12, eller hvor meget det var, sidste år, og som gør, at jeg har læst så mange siden, og som I jo kan se allerede nu, så har det jo i den grad været en succes, fordi langt de fleste ligger jo faktisk oppe her i, enten jeg elsker dem, eller jeg vil gerne være rigtig gode venner med dem. Så det er virkelig et eksperiment, der har været rigtig godt. Og det er altså alle sammen Maus skyld. Jeg har for meget kort tid siden lavet en helt video om Maus, så derfor vil jeg slet ikke fortælle noget om den. Jeg vil bare sige, at den kommer op med dem, jeg elsker der, og det vil sige, at der var 3 der. Der var 3, 6 og 10. Jeg virkelig godt kunne lide. 3, jeg havde lidt blandet følelser om. 1, jeg var sådan lidt, det er ikke lige mig. Og så 2, som jeg faktisk synes var decideret dårlige. Og det er jo slet ikke så galt endda. Hvis I vil se noget mere om Maus, som jeg vil sige er den bedste graphic novel, jeg har læst, og som sagt også den første, så sætter jeg en video ind. Jeg ved ikke helt lige, hvor den kommer til at være, men jeg sætter et link til en video ind, så I kan se den, for den har jeg som sagt lavet en hel video om. Og uanset om det er graphic novels, I får lyst til at læse, eller om I bare læser helt almindelige bøger, så håber jeg, I nyder dem rigtig meget, og ønsker jer god læselyst.